Sebastian. Ja. Så CFM får en ny pulje. Det har de. Ingen point med over, og det ser ud som om det bliver en stærk pulje. Har fremad nogle chancer for at præge toppen? Nej, det synes jeg vi har. Ja, det bliver tof mod IKAST, men man vil gerne over blande os i hvert fald, det er helt sikkert. Mm. Hvad synes du, hvis vi skal afrunde sådan den første halvdel af CFM sæsonen, hvad har det så været for en første del af sæsonen? Lidt turbulent vil jeg sige. Starter superant ud, slutter lidt skidt, men jeg synes vi så fejlevillige her i den sidste kamp. Tak godt nok 5-0 til IKAST, men jeg synes vi viser god fejlevillige, så der er noget at bygge videre på. Hvad er der lille håb for trænerteamet om, hvor man ender henne i den række? Der er kun fire hold. Vi vil gerne have en anden plads som minimum. Det håber vi på. Tak skal du have.